alle sammen fra YouTube. Jeg er en ny YouTuber, som der laver nogle videoer. Det her er en tutorial, eller det som der hedder, fordi jeg er ikke så god til at snakke dansk, så jeg er bedre til spansk, men så jeg er en ny YouTuber, og jeg vil lave jer nogle videoer. Og nogle videoer, som jeg putter i kanalen, det bliver Call of Duty, Agar.io, Minecraft, Terraria, Mineblox, Happy Wheels, Geometry Dash, og så nogle spil. Måske laver jeg nogle vlogs fra mig, ligesom Chill Challenge og sådan nogle ting. Men ellers så laver jeg ikke så mange ting. Og den her video, den bliver rigtig lille. Og den her er bare en video, så I kan se, hvad jeg laver. Så jeg håber, I ser den. Og til at vide, hvad for nogle videoer jeg laver, fordi jeg er rigtig ny, og jeg håber, I hjælper mig og søger rigtig meget. Så det her er min første video, og i dag så laver jeg også en gameplay, som der bliver fra 15 minutter, som der er bedre. Jeg laver også nogle videoer på spansk, men jeg laver også nogle på dansk. Jeg laver på se. En dag så laver jeg dansk, spansk. Ellers så kan jeg ikke lave sådan nogle. Men den her video, den bliver alt for lille. Den bliver ikke lang, så jeg håber, I kan se den, fordi den er ikke så lang. Så måske laver jeg også en no loud challenge. Så jeg håber, I har bliver den rigtig godt, fordi det er alt for svært, fordi jeg griner af alt. Hvis en ligesom siger, en griner, så griner jeg. Sådan er det til mig. Så jeg håber, I giver mig en like, ellers så kan I også subscribere, så hvis I gider. Eller hvis I ikke gider, så kan I bare gøre det. Hvis I vil have noget til at lave videoerne, så skal I bare putte det lige under, og så laver jeg nogle af de der videoer. Okay, så jeg tror det er alt, så farvel!